hvorfor er software blevet en elitesport, eller det synes jeg, det er. Det er fordi konkurrencen er bare eksploderet de sidste par år. Kunderne er der. Folk vil have det her SaaS, altså software, altså service, abonnementssoftware, som de køber til alle mulige marketing, regnskab, you name it behov. Men det der sker, det er, at udbyderne, altså de produkter, der er på markedet, det eksploderer. Der er simpelthen så mange i dag, og i 2021 konkurrencen er bare vanvittig i forhold til, hvad den var for, lad os sige, 10 år siden, eller bare 5 år siden. Og det gør faktisk, at os, der så driver en softwarevirksomhed, vi skal virkelig kæmpe for at tiltrække kunderne, fordi konkurrencen er der. Altså, jeg har 300 konkurrenter i det, vi laver et SEO-software, og jeg har talt op, der er cirka 300 konkurrenter på global plan, og dem skal alle sammen konkurrere med, og hver dag, ikke hver dag, men lad os sige, hver uge tror jeg faktisk, der kommer en ny konkurrent. Mange af dem dør jo så hurtigt. Det er jo sådan det der med, at 1 ud af 10 virksomheder dør. Indtil videre har vi overlevet, og det tror jeg også, vi bliver ved med. Men det er jo en hård kamp. Og den kamp, den er altså bare eksploderet her i de seneste par år. Og HubSpot har været ude at lave en analyse, der siger, at hvis ikke du vækster 20% år for år som softwarevirksomhed, så uddør du. Altså det er sådan rent statistisk, har de været inde og kigge på det. Det tror jeg nok, de har meget ret i. Og noget andet, der sker i de her år, det er, at annoncebudgettet, altså hvad det kræver at betale for at få et klik online ved at annoncere, det stiger og stiger og stiger, fordi konkurrencen stiger. Det vil sige, at på et eller andet tidspunkt, så bliver det sådan, at dem, der har fået mest funding, altså dem, der har fået flest penge i ryggen, de kan stadigvæk spille med, og så dem, der ikke har funding, og dem, der har svært ved at råbe op, de får det, ja, det bliver rigtig svært. Så derfor så mener jeg, at den sidste ting, jeg lige skal nævne, talent. Adgang til talent, det har altid været svært at finde IT-talent til at bygge software, men det bliver kun sværere, og vi har nået, det er bare blevet enormt svært. Jeg ved ikke, om det kan blive sværere, men det gør det jo nok. Så det vil sige, at alting bliver bare sværere og kræver flere penge, fordi det er klart, har du 100.000 at kunne bruge på en medarbejder frem for kun 35, så kan du tiltrække nogle helt andre typer medarbejdere, som der måske er lidt mindre konkurrence om. I hvert fald kan du finde eliten, som kan være med til at bygge det vildeste software for dig. Så det er klart, det er blevet en konkurrence, hvor dem, der har pengene og dem, der har midlerne, de kan vinde, og de andre skal kæmpe ekstra hårdt. Men hvordan kan de små så vinde over de store, eller dem, der har tiltrykket meget kapital? Det kan de jo så ved at være kreative, ved at være originale og ved at lave noget software, som kunderne efterspørger, eller som kunderne finder ud af, at de har behov for, fordi det er jo kreativt, det er nyt, det er anderledes. Det tror jeg efterhånden er den eneste måde, man kan være med på i den her elitesport, som er softwareudvikling eller produktudvikling inden for software. Og ja, og så kan man sige, det er jo heller ikke nemt. Det er jo også elitært at være original og være innovativ og være kreativ. Det er jo også en elitær egenskab, men det kræver det mindst ikke penge på samme måde som nogle af de andre ting, jeg lige nævnte. Så det har jeg meget fokus på, det er, hvordan vi kan tænke anderledes, hvordan vi kan udvikle et helt andet type produkt, end det vores konkurrenter har, fordi vi kan ikke slå dem på alle de andre parametre, som jeg lige har nævnt. Så ja, det er sådan en lille klagevideo her faktisk i virkeligheden. Det hele er hårdt, men, og det er blevet til en elitesport. Men jeg synes bare, det er en interessant udvikling, og måske interessant for nogen at få det indblik. Så hvis du kan bruge det til noget. Hey!